stå først i kø til en vaccine. Jeg ved ikke, om vi skal græde eller grine. Er det det der mod Kalmette? Nej, lyt nu til Søren og Mette. Er det den mod influenza? Pyt, giv mig bare en, der til at få potenza. Hvem skal have den, når den kommer? Gå du bare først, jeg venter til sommer. Hvem skal have den, når den kommer? Er der penge nok, eller tømme statens lommer? Og det er jo ikke så godt med de der mutationer. Her i landet kan vi tabe millioner. Vi er så gode til at lave pels. Mest fordi det er forbudt anywhere else. Hvis Kina ikke vil undvære muffedissen, så må de heller til at pelse nissen. Hvem skal have den, når den kommer? Gå du bare først, jeg vender til sommer. Hvem skal have den, når den kommer? Er der penge nok til at tømme statens lommer? Så vi har råd, eller os har vi ikke. Måske er der en russisk, vi kan få for en slik. Så den virker, eller os gør den ikke. Er du klar til at tage det første stik? Hvem vil først i kø til en vaccine? Jeg mener, vil du være Putins røde kanine? Hvem skal have den, når den kommer? Gå du bare først, jeg venter til sommer. Hvem skal have den, når den kommer? Er der penge nok, eller tømme statens lommer? Hvem giver den lille